Poul Nyrup Rasmussen, du siger, at Europa skal konkurrere på kreativitet, innovation og forskning. Det er jo sådan lidt abstrakte størrelser. Hvad er det for nogle konkrete initiativer, der er brug for? Altså, hvis vi tager Danmark, så er der brug for, at vi tager sammen til ikke alene at nøjes med etårige bevillinger til forskningsområdet, men at vi ligesom på forsvaret for eksempel opererer med 3-4-årige bevillinger. Jeg ved godt, at vi har flere års budgetter på vores finanslov, men det kan jo blive lavet om. Og jeg mener faktisk, at for en væsentlig del af grundforskningen, er det fuldstændig afgørende, at der er et 3-4-5-årigt perspektiv. Det er nummer et. For ser vi på Sverige, ser vi på de mange af de andre europæiske lande, de opererer slet ikke som vi gør. De har forstået, at det her skal ses i et flereårigt perspektiv. Det tager tid, hvis vi skal lave nogle gennembrud. Det andet, jeg vil sige, det er, at vi virkelig fastholder bredden i universitetstilgangen for studerende. Altså, at vi passer på, at de krav, vi stiller i optagelsesniveauet for nye studerende, er de rigtige. Ikke at du udvander kvalitetskravet, men at du breder kvalitetskravet ud, så du får de unikke talenter ind, der skal til. Det er ud af de mange, du finder de geniale, og det er dermed også succeskriteriet nummer et i Danmark, at vi har bredt. Det er derfor, vi er de bedste i håndbold og i fodbold nogle gange. Det er fordi, det er bredt funderet. Og det tredje, jeg vil sige, det er Europa. Vi er altså ikke gode nok til at få penge hjem fra Bruxelles. Og jeg synes, vi får ikke så mange projekter hjem i Bruxelles, som vi egentlig fortjener at få. Og der tror jeg, at vi skal slå kludene sammen i Danmark på en meget stærkere måde end før. Vi kan jo næsten ikke diskutere et projekt, uden at vi kommer op og skændes om, skal det så ligge i Esbjerg, eller skal det ligge i Aarhus, eller skal det ligge i Aalborg, eller skal det ligge i København? Vi er nødt til at tænke nyt på det her område her, sådan at vi ikke bruger en masse tid på at skændes om, hvor skal det ligge, men bruger tiden på at diskutere med hinanden, hvordan får vi de bedste nye projekter sat på sporet, og derigennem får vi den forskning i gang. Aarhus Universitet har jo netop været igennem en faglig udviklingsproces, ja. Hvor et af målene var at styrke den altså multidisciplinære tilgang til, ja. Til forskning. Hvad synes du om sådan en strategi? Er det, vi har brug for? Jeg synes, det er et stort spring fremad, og det er blandt andet det, vi har brug for. For det er jo ud af den tværfaglige, disciplinerede forskning, vi får de nye paradigmeskift. Og jeg synes, det vi så nu her i dag under det her seminar om ny lingvistisk forskning kombineret med computer science er et meget godt udslag og et meget godt eksempel på, hvad du kan nå, hvis du kombinerer forskellige discipliner. Jeg tror, det er der, hemmeligheden ligger for en meget stor del af det nye, kan du sige, basisforskningsmæssige gennembrud. På den teknologiske side, så er det klart, der er der nogle andre ting, der tæller, men selv her, inden for eksempel vindteknologi, kan jeg jo se, at det, at du bringer forskellige discipliner sammen, pludselig giver nogle gennembrud. Et eksempel. Noget af det dyreste inden for vindteknik til havs i dag, der findes, og noget af det, der er mest fremtidigt i Tyskland og Frankrig, når de skal til at producere havvindmøller, det er brugen af stål i fundamenterne. Vi har udviklet en ny teknik i Danmark, der hedder lasersvejseteknologi, som er frygtelig avanceret, og som med den rette follow-up nu med de forskningsresultater, der ligger, vil kunne halvere stålforbruget i fundamenterne. Ikke? Det er jo virkelig noget, der tæller her, og det er kun kommet til veje via tværfaglige forskning, som I nævner her. Så Aarhus har som så vanligt taget tæten på en række gode felter. Tak skal du have. Velkommen.